Han er 70 år og havde holdt her på Hotel Randers, ikke? Og det er de eneste, som ikke kan huske, var med. Det var en vejledning, der giver en 100% rationel udnyttelse af uddannelsessystemet i Danmark. Det er Albrechtsen. Rektor, lærer og øvrigt skolepersonale, dagens nybagte studenter, Randers-studenter af alle årgange, mine damer og herrer. Mine gamle skolekammerater og jeg er rejst hertil i dag fra nær og fjern for at fejre 50 års studenterjubilæum. I 1954 sprang vi ud, samtidig med at McCarthy jagede kommunister i USA, franskmændene tabte slaget ved Dien Bien Phu, Roger Bannister han løb en engelsk mile på under 4 minutter, og jazzsangerinden Billie Holiday var på nordisk turné. Dansk films hovedfigurer var Dirch Passer og Morten Sprogøe, og årets Morten Korch-film hed Fløjtespilleren. Og her stopper vi så. Jeg kan udmærket godt huske, hvordan man dengang opfattede 50 års jubilæerne som mumier, dinosaurer, stenaldermennesker, eller ganske simpelt som gamle hønæsser. Dengang, at de kunne stå oprejst og tale, så man forstod, hvad de sagde, det var jo et sandt gudsord. Men apropos det der med hønæsser. I dag, hvor vi selv står her, så kan jeg ærligt sige, at vi er nogle alright gamle hønæsser. Men der er det ved hønæsser overbevist om, at ordene også for jer efterhånden vil få en dybere og større betydning. Og bring med ordene jeres egne bidrag til indsamlingen af menneskelige skatte, som rust og mølleej fortæller. Midt i miraklet, centralt i en uvis balance, færdes med åndskraft, beredt og besynderligt stærk, menneskeheden, som knuste enhver konkurrence og blev til kronen på skabelsens vældige værk. Går uden tøven det dunkle og svære i møde, gennem al overtros tårer og dumhedens dunst. Og som koranerne bygger i lag på de døde, stabler den viden og visdom og kundskab og kunst. Ærligt bør slægtled på slægtled til sidst kunne sige, at man drog ind i terræn uden stier og spor. Kundskabstørst løftede dyret til gudernes lige. Menneskeunder, dit væsen er tanker og ord. Kan I huske, hvem det var, der reciterede disse vers? Ikke det, men det var jo mig. Det var jo mindre end 30 sekunder siden. Jeg vil gerne byde velkommen til Randers gamle rådhus. Hun er vågen i hvert fald, og lige om lige til ordentligt. Har ikke været i 50 år. Han nøjedes med mor, og det er ved at blive overskyldet.
din far kunne have tjent mange penge på inden nu. Men sådan er det. Der sker nogle nye ting hele tiden. Men jeg var glad for, at jeg skulle lave den der. Som hver morgen, så skal han have Mester spil ud og lave det, han ikke Og det er jo Svende, der køber det. Det er jo købmester. Jeg har aldrig været vild med arbejde. Så kan vi andre snakke om fastlønne. Så kan vi få lov at betale det. Og så sagde de snakker ikke for dig. Nej, du var alligevel for klog. Når sommer fødes i ungdommens år, en klapper hjertet med fiskers snor. Og den lysende fremtid er vor, inger sommer hjem, i vores sinde og er og ven, og hvilkes luften sol. I den lund, hvor ja, det er i den lund, hvor de herlige laurbærker. Ja, nemlig. Det er ikke noget, det er aldrig for gammel til at lære det. Nej, jeg synes det var ikke godt. Jeg tænkte, det må være træ af en eller anden slags eller blok. Synger vi noget af det? Nå, jeg troede, det Skal du have Skål for det gamle